til middagspause nu. Ja, men det var ikke Vi sad lige og snakkede om, prøv lige at se så mange studerende der, og de siger i avisen, at de bliver yngre og yngre, det passer ikke. De bliver simpelthen ældre og ældre. Det er simpelthen rigtigt. Men jeg tænker mig, er det noget fødselsdag, der er i dag, eller hvad? Det var, jeg vil lige få det til en middagsreception. Er det ikke her? Nej, gud, det er da på min. Det ved jeg ikke. Nå. Det har jeg ikke hørt noget om. Nej, men jeg havde håbet på, at jeg var Reception for jeg er allerede bagud. Nå, jo, kl. 14. Nå. Men jeg tænker nemlig, at det hænger meget godt sammen med det her, fordi da jeg nu gik igen i kantinen, så fandt jeg sådan en kæmpe avis her. Der står Dagbladet Fru Hove. Eneste udgave sommeren 2014. Så tænkte jeg, hvad er nu det for noget? Det havde Lilian hun ikke, for jeg tænkte, er det et projekt, hun har lavet, eller hvad er det for noget? Men jeg fandt så over den her, altså forsiden, der er et stort billede af det. Det ligner hende meget, hva'? Det gør det. Og så tænkte jeg, prøv da lige at kigge, fordi det er jo faktisk et 6 siders værk her, ikke også? Hvad er det for et format? Stort format. Kæmpe format, ja. Og så tænkte jeg, jeg scanner lige forsiden, når jeg nu sad og ventede på jer i timevis, ikke også? Og der synes jeg, der står noget meget godt på den, som egentlig passer utrolig godt til den oplevelse, jeg også har haft med Lilian i alle de år, jeg har været nede i Vok. Der står, at dette års socialpris er netop blevet uddelt til uddannelseskonsulent Lilian Hove Andersen. Prisen uddeles, fordi Lilian i særdeles høj grad har bidraget til det sociale liv på Campus Holstebro. Lilian har med sit altid glade humør, venlige og empatiske væsen givet mange af sine kollegaer en fysisk og mental hånd i såvel arbejdsmæssige som private sammenhænge. Og det synes jeg vel nok er rigtigt. Alle de gange, jeg har stået og lavet en kop kaffe der lige uden for Lilians kontor, og man er sikker på, at hvis man vender rundt der og rækker en hånd op, så er der en til svar. Og Lilian rejser sig og et smil, og så kan vi få en snak, og det er jo enten det er noget fagligt, eller noget personligt, ikke også? Så jeg synes simpelthen, at det passer utrolig godt på Lilian. Og så står der så også længere nede, Lilian får ikke tilkendt nogen byste på campus. Men hun er allerede indkapslet i fundamentet, og vil som sådan altid være til stede i jordstenen. Og det tror jeg faktisk, der er en eller anden om, ikke? Ja. Men nu er jeg altså lige så stille lidt med det, jeg kan ikke ud med at komme så meget sejt. Må vi ikke Så jeg tænker på, at vi lige står og se, at der skulle være noget mere interessant. Helt og lige, hvad? Eneste udgave, det er da godt nok en særudgave, hva'? Det må man sige. Ja, det er også noget særligt. Ja, det er hold da. Ja. Nej, prøv at se her. Det var den der nye forening, jeg snakkede om. Hvad for en forening? Den der forening går over åen efter vand. Hvad gør du det? Du har også altid styr Ja, på det hele. jeg følger jo med. Jeg følger med, det kan jeg godt sige dig. Det er fordi ude i Vestjylland, derude ved Sokkelæs. Ja, helt derude ved Blåningbjerg derude. Der er, det handler sådan set om en gruppe lægefruer, der sådan er gået sammen i sympati med hinanden. Ja. Det var fordi, sådan som jeg har hørt det, var en derude, der hed, jeg mener det var Lilian, hun hed. Ja. Hun kom galt afsted med en finger. Hun havde så frygtelig ondt i den, og det gjorde så ondt. Og så gik hun til sin mand, han var tilfældigvis læge. Ja. Men han kunne ikke hjælpe, fordi det var efter fyraften. Så det er simpelthen ikke i orden. Det gør man ikke sådan noget. Så blev hun nødt til at gå op til den praktiserende læge deroppe, og for ligesom at få lidt hjælp deroppe. Og sådan noget. Og der mødte hun jo så konen deroppe, og så blev de jo enige om, at de ville danne sådan en forening, fordi så kunne de jo ligesom give hinanden lidt sympati. Og så låne mændene ud, sådan hvis de havde brug for noget. Det står faktisk lige her. Hold da op. Du er på forkant med nyhederne, hva' Kirsten? Jamen, jeg kan bare sådan noget. Det må jeg nok sige. Altså, prøv lige at se her. Der står, bankdirektøren går af. Fru bankdirektør Andersen. Ja. Det var hende der passede på de der personalemidler nede i Vok. Ja. Men der er simpelthen også så mange mennesker dernede efterhånden, så det kan godt forstå, at hun går af. Det er et kæmpe ansvar. Og hun forsøgte virkelig at sætte på den. Ja, det gjorde hun. Det var noget med, de lå i en gammel cigarkasse. Ja. Nej, det er noget af et ansvar. Og der står faktisk her, der er en anonym medarbejder, der har udtalt til avisen, at fru Andersen har indrettet et helt særligt rum til cigarkassen, og hun vogter over den som en høg. Det bliver svært for hendes efterfølgere.
Det er jo en yngre kvindelig medarbejder. Det er godt, jeg ikke er i hendes sko. Ved du hvad jeg skal nu her på lørdag? Nej. Der skal jeg ud, du ved, jeg er medlem af det der arkeologiske forening, ikke også? Dansk Arkeolog. Der har vi fået en invitation. Ja. Det er fordi, at man har fundet sådan nogle hieroglyffer. Over nogen, der har... Det ligner så noget brillestil, eller sådan et eller andet, som der sådan, ligesom om der er noget udgravning i gang. Og der var nemlig ham, formanden for Dansk Arkeologisk Forening. Han har nemlig fundet ud af, via det der, ikke også, altså simpelthen en masse evidensbaseret. Så har han fundet ud af, ude i noget, der hedder, det hedder Klydevej, tror jeg det hedder. Ja, eller sådan noget. Det siger mig for et eller andet. Ja, jeg ved ikke helt. Men der skal vi altså ud, så skal vi have metaldetektorer med ud, og sådan noget ud i haven, fordi vi skal simpelthen finde de her briller. Var det ikke noget med Lilian, der engang tabte sine briller? Er det kigget på Klydevej? Så det er derfor, hun går af. Det der bliver lang tid siden. Så skal vi simpelthen tage leder for hendes briller. Det skal vi simpelthen. Jamen, der står simpelthen, det er simpelthen det største fund i nyere tid, hvis de går op. Det er det må jeg nok sige. Det er en spændende avis, det her, hva'? Ja. Ej, der står også her, at der er en kontorplads ledig nede i Vok. Det er da lige noget for os, Kirsten, hva'? Ja, er den god? Ja, nu skal du prøve at høre. Man skal være vis. Tjek, det er lige der. Kom nu. Og man skal have erfaring som følge af langt arbejde som og udfordrende karriere. Ja, tjek. Hvad? Find du det? Okay. Man skal være klar til at overtage en plads, hvor kolleger vil søge om gode råd, fagligt som privat. Ja. Og man skal være lydhør, smilende og opmærksom, samt klar på en kop kaffe ude ved automaten. Ja, vi kan godt lide kaffe. Ja, det er det. Ej, eller kakao. Okay, det går nok også. Okay, der står godt nok, at kontorpladsen kan være lidt slidt efter stampemærker i gulvet og ridser i bordpladsen, efter irriterede knytnæver, og den er belastet efter en masse billeder af børnebørn. Jeg tror, jeg trækker over. Den skal længere ud på Vestpå med dig. Det skal vi. Ja. Nå. Nej, ved du hvad forresten? Der kom sådan en ny undersøgelse. Det er noget med ernæringsenheden. De har lavet sådan en ny undersøgelse der, sammen med Videnscenter, ikke også? Omkring sådan noget med, at ostemader, det er rigtig godt. Ja, ostemader, og det er især til formiddagspausen. Nu skal det står faktisk lige her, skal jeg lige prøve at vise op. Undersøgelsen den har vist, at det giver stort velvære på arbejdspladsen, når man supplerer den daglige kost med en formiddagsostemad. Ja, det er nemlig rigtig godt, og det er god til fordøjelsen og alle mulige andre ting. Der er dog en bivirkning ved det. Det er jo så, det er der jo altid. Man skal altid læse de der indlægssedler, eller? Bivirkningen til ostemaden, det er øget socialt samvær, lettere trækning af ansigtsmuskler, sådan især omkring mund og øjne. Ja. Og så står der så også lige, at den kun har sin virkning, hvis den indtages til formiddagspausen. Det var interessant. Det er en meget stor videnskabelig undersøgelse. Den er simpelthen foretaget på én medarbejder. Jeg synes simpelthen, altså jeg bliver sådan helt hard. En stor videnskabelig undersøgelse foretaget på én medarbejder. Det synes jeg, det er lidt over. Det må være en, der har haft et stort hjerte. Eller ja, det må det være. Ja. Nå, hvad står der ellers? Kan du huske, at min mand og jeg, vi har snakket om, vi godt kunne tænke os et drivhus? Nå, ja, det er da rigtigt. Der står simpelthen her, at gratis drivhus kan afhentes hos Lilian og Jens. Næsten intakt. Nej, det kan da ikke være så slemt. Så bare, det skal have lidt maling. Det tror jeg det. Så får du bare Bodil til at hjælpe dig. Nå ja, det kan være. Ej, Line, har du hørt om den der nye trend der? Det er simpelthen sådan en modedille. Politiet, de advarer godt nok imod den. Det er sådan en modedille. Du ved, unge mennesker nogle gange, når de går i byen og drikker lidt for meget, og sådan, så bliver de lidt bøvede at høre på, og ja, sådan nogle ting. Men så er det det der med, at folk, når de sådan er oppe i, hvad skal man sige, det modne alder, ikke også? De kan ikke så godt lide at sige nej, fordi de synes, det er sådan lidt pinligt at sige nej til noget ekstra drik og sådan noget. Så det der så er trenden, det er, at når de har drukket en flaske vin eller sådan et eller andet, så i stedet for at sige nej tak til mere, så smider de simpelthen flasken. Og så gælder det så om, og så er det jo zigzag, så man ikke falder i glasset. Så ham der, du ved ham der modeeksperten der, Kim Lyngvig der, han har så været ude at sige, at han er sådan lidt, det kan gå den ene og den anden vej med den her trend, fordi det der bandage, man sådan skal rulle hele vejen op og ned af armen og sådan noget, ikke også? At det kunne godt være sådan lidt mere pænt i forhold til, det skal ikke bare sådan være almindelig gasfilm. Nej.
se, at det kan gå lidt galt. Det er en farlig sport. Ja, men det er jo det. Jeg står helt vildt meget i det. Godt nok. Der er simpelthen også en Citroën C1 til salg. Det er sådan en bedre god bil. Der er noget fremdrift i den, var. Det er altså godt tænkt. Den er simpelthen til salg, og der medfølger 2 sandsække. Så bliver det lidt mere stabil. Ej, hvor fint. Ej, og ved du hvad? Der står simpelthen, at fartkontrollen den er indstillet så lige præcis til 1 kilometer under, at man får klip i kørekortet. Hun har været smart, hende der har kørt den vare. Hun har kørt lige til grænsen. Den vil jeg godt nok gerne have. Det er jo godt nok smart. Nå. Tror du, der er noget godt fjerneren i aften? Og jeg tror, at vi bliver til at gå tidligere på arbejde i dag. Hvorfor? Der kommer hammerslag i Bøvlingbjerg. Ej, der kommer 12. afsnit af taktil stimulering. Det bliver kommunikation også, når man skal gå hjemme hos manden. Ej, og i aften kommer der hovedvis rundt i uddannelsesjunglen. Det bliver vi da nødt til at se. Det kunne da være meget interessant, hva'? Ja, for det er en jungle. Ja, ej, vi bliver også nødt til at se på nogle steder. Vi skal da ned og arbejde igen, skal vi ikke? Jamen, var der ikke et eller andet, du skulle? Jeg synes, du sagde, der var et eller andet, du skulle, og det var derfor, vi skulle mødes på det her tidspunkt. Jeg fik da stukket et eller andet i hånden. Det kan jeg ikke huske, hvad det var. Det ved jeg jo ikke. Her er en eller anden art. Det er det vildt, at på de her postkort. Og så er der ham og gør det, det gør. Gud! Det er vildt interception, det her. Jeg gemmer mig lige imens. Kære Lilian, vi kommer simpelthen frem til at savne dig, så her har du en postkort, du ved godt sende det til os en gang imellem, så vi får det lige sådan et eksemplar.